learningphrases.com. More information in the video description. Hej. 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 Hej alle sammen. Hej alle sammen. Hej alle sammen. God morgen. God morgen. God morgen. Lang tid siden. Lang tid siden. Lang tid siden. Jeg er glad for at møde dig. Jeg er glad for at møde dig. Jeg er glad for at møde dig. Vi ses senere. Vi ses senere. Vi ses senere. Vi ses snart. Vi ses snart. Vi ses snart. Farvel. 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 Vi ses i morgen. Vi ses i morgen. Vi ses i morgen. Tak skal du have. Tak skal du have. Tak skal du have. Jeg kan godt lide dig. Jeg kan godt lide dig. Jeg kan godt lide dig. Du er sjov. Du er sjov. Du er sjov. Du er sej. Du er sej. Du er sej. Du er meget smuk. Du er meget smuk. Du er meget smuk. Du er meget flot. Du er meget flot. Du er meget flot. Elsker du mig? Elsker du mig? Elsker du mig? Jeg elsker dig rigtig meget. Jeg elsker dig rigtig meget. Jeg elsker dig rigtig meget. Jeg elsker dig ikke. Jeg elsker dig ikke. Jeg elsker dig ikke. Jeg savner dig meget. Jeg savner dig meget. Jeg savner dig meget. Lad mig kramme dig. Lad mig kramme dig. Lad mig kramme dig. Hvad hedder du? Hvad hedder du? Hvad hedder du? Mit navn er. Mit navn er. Mit navn er. Hvem er du? Hvem er du? Hvem er du? Jeg er studerende. Jeg er studerende. Jeg er studerende. Jeg arbejder på et hospital. Jeg arbejder på et hospital. Jeg arbejder på et hospital. Hvilket land er du fra? Hvilket land er du fra? Hvilket land er du fra? Jeg er tysk. Jeg er tysk. Jeg er tysk. Jeg er spansk. Jeg er spansk. Jeg er spansk. Jeg er mexicansk. Jeg er mexicansk. Jeg er mexicansk. Jeg er fransk. Jeg er fransk. Jeg er fransk. Hvor gammel er du? Hvor gammel er du? Hvor gammel er du? Jeg er 25 år gammel. Jeg er 25 år gammel. Jeg er 25 år gammel. Hvad er klokken? Hvad er klokken? Hvad er klokken? Klokken er 4 om eftermiddagen. Klokken er 4 om eftermiddagen. Klokken er 4 om eftermiddagen. I dag har jeg ikke tid til at. I dag har jeg ikke tid til at. I dag har jeg ikke tid til at. I morgen er min fødselsdag. I morgen er min fødselsdag. I morgen er min fødselsdag. I år ønsker jeg ikke at fejre min fødselsdag. I år ønsker jeg ikke at fejre min fødselsdag. I år ønsker jeg ikke at fejre min fødselsdag. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Hav en god weekend. Hav en god weekend. Hav en god weekend. Hav en god tur. Hav en god tur. Hav en god tur. I dag er den 9. september. I dag er den 9. september. I dag er den 9. september. Hvilken dag er det i dag? Hvilken dag er det i dag? Hvilken dag er det i dag? I dag er tirsdag. I dag er tirsdag. I dag er tirsdag. I dag har jeg meget travlt. I dag har jeg meget travlt. I dag har jeg meget travlt. Hvad har du lavet i dag? Hvad har du lavet i dag? Hvad har du lavet i dag? I morgen er det onsdag. I morgen er det onsdag. I morgen er det onsdag. Hvad vil du lave i morgen? Hvad vil du lave i morgen? Hvad vil du lave i morgen? Hvad har du lyst til at lave i morgen? Hvad har du lyst til at lave i morgen? Hvad har du lyst til at lave i morgen? I morgen vil jeg mødes med min far. I morgen vil jeg mødes med min far. I morgen vil jeg mødes med min far. Hvad lavede du i går? Hvad lavede du i går? Hvad lavede du i går? Kan du venligst tale lidt langsommere? Kan du venligst tale lidt langsommere? Kan du venligst tale lidt langsommere? Kan du venligst gentage sætningen? Kan du venligst gentage sætningen? Kan du venligst gentage sætningen? Kan du venligst sige det igen? Kan du venligst sige det igen? Kan du venligst sige det igen? Kan du venligst skrive det ned? Kan du venligst skrive det ned? Kan du venligst skrive det ned? Kan du venligst stave ordet? Kan du venligst stave ordet? Kan du venligst stave ordet? Kan du forklare, hvad dette ord betyder? Kan du forklare, hvad dette ord betyder? Kan du forklare, hvad dette ord betyder? Jeg kunne ikke høre det. Jeg kunne ikke høre det. Jeg kunne ikke høre det. Hvad betyder? Hvad betyder? Hvad betyder? Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår ikke dette udtryk. Jeg forstår ikke dette udtryk. Jeg forstår ikke dette udtryk. Hvordan har du det? Hvordan har du det? Hvordan har du det? Jeg har det fint. Jeg har det fint. Jeg har det fint. Jeg er meget glad. Jeg er meget glad. Jeg er meget glad. Jeg er meget træt. Jeg er meget træt. Jeg er meget træt. Jeg er meget trist. Jeg er meget trist. Jeg er meget trist. Jeg er meget bekymret. Jeg er meget bekymret. Jeg er meget bekymret. Jeg er blevet forkølet. Jeg er blevet forkølet. Jeg er blevet forkølet. Jeg har det ikke godt. Jeg har det ikke godt. Jeg har det ikke godt. Jeg har mange bekymringer. Jeg har mange bekymringer. Jeg har mange bekymringer. Bare rolig. Bare rolig. Bare rolig. Jeg er tørstig. Jeg er tørstig. Jeg er tørstig. Hvad vil du gerne drikke? Hvad vil du gerne drikke? Hvad vil du gerne drikke? Jeg vil gerne drikke vand. Jeg vil gerne drikke vand. Jeg vil gerne drikke vand. Kan du lide at drikke vin? Kan du lide at drikke vin? Kan du lide at drikke vin? En kop kaffe, tak. En kop kaffe, tak. En kop kaffe, tak. Jeg vil gerne have en kop kaffe. Jeg vil gerne have en kop kaffe. Jeg vil gerne have en kop kaffe. Kan du lide at drikke te? Kan du lide at drikke te? Kan du lide at drikke te? Vil du gerne drikke te eller vand? Vil du gerne drikke te eller vand? Vil du gerne drikke te eller vand? Jeg er ikke tørstig. Jeg er ikke tørstig. Jeg er ikke tørstig. Hvad vil du gerne spise i aften? Hvad vil du gerne spise i aften? Hvad vil du gerne spise i aften? Har du spist nok? Har du spist nok? Har du spist nok? Jeg er mæt, og du? Jeg er mæt, og du? Jeg er mæt, og du? Jeg er meget sulten. Jeg er meget sulten. Jeg er meget sulten. Jeg vil gerne spise. Jeg vil gerne spise. Jeg vil gerne spise. Hvad kunne du tænke dig at spise? Hvad kunne du tænke dig at spise? Hvad kunne du tænke dig at spise? Jeg vil gerne spise en salat. Jeg vil gerne spise en salat. Jeg vil gerne spise en salat. Jeg spiste allerede. Jeg spiste allerede. Jeg spiste allerede. Jeg vil gerne spise nudler. Jeg vil gerne spise nudler. Jeg vil gerne spise nudler. Jeg vil gerne spise suppe. Jeg vil gerne spise suppe. Jeg vil gerne spise suppe. Jeg er ikke sulten. Jeg er ikke sulten. Jeg er ikke sulten. Har du en menu? Har du en menu? Har du en menu? Kunne jeg bede om en menu? Kunne jeg bede om en menu? Kunne jeg bede om en menu? Jeg vil gerne bede om regningen. Jeg vil gerne bede om regningen. Jeg vil gerne bede om regningen. Hvad anbefaler du? Hvad anbefaler du? Hvad anbefaler du? Ring venligst i forvejen for at reservere. Ring venligst i forvejen for at reservere. Ring venligst i forvejen for at reservere. Hvordan er vejret i dag? Hvordan er vejret i dag? Hvordan er vejret i dag? Kommer det til at regne i dag? Kommer det til at regne i dag? Kommer det til at regne i dag? I dag er det meget varmt. I dag er det meget varmt. I dag er det meget varmt. I dag skinner solen. I dag skinner solen. I dag skinner solen. Vejret er meget godt i dag. Vejret er meget godt i dag. Vejret er meget godt i dag. Hvad vil du gerne købe? Hvad vil du gerne købe? Hvad vil du gerne købe? Jeg vil gerne købe et bykort. Jeg vil gerne købe et bykort. Jeg vil gerne købe et bykort. Jeg vil gerne købe et par sko. Jeg vil gerne købe et par sko. Jeg vil gerne købe et par sko. Kunne jeg se den her? Kunne jeg se den her? Kunne jeg se den her? Hvor meget koster det til sammen? Hvor meget koster det til sammen? Hvor meget koster det til sammen? Wow, det er meget dyrt. Wow, det er meget dyrt. Wow, det er meget dyrt. Det er for dyrt. Det er for dyrt. Det er for dyrt. Jeg har ingen penge. Jeg har ingen penge. Jeg har ingen penge. Jeg har mistet min pung. Jeg har mistet min pung. Jeg har mistet min pung. Jeg vil gerne veksle dollars til euro. Jeg vil gerne veksle dollars til euro. Jeg vil gerne veksle dollars til euro. I går blev jeg forkølet. I går blev jeg forkølet. I går blev jeg forkølet. Jeg kunne ikke sove. Jeg kunne ikke sove. Jeg kunne ikke sove. Jeg blev forkølet og hostede hele morgenen. Jeg blev forkølet og hostede hele morgenen. Jeg blev forkølet og hostede hele morgenen. Jeg har en feber på 39 grader. Jeg har en feber på 39 grader. Jeg har en feber på 39 grader. Jeg er syg. Jeg føler mig meget utilpas. Jeg er syg. Jeg føler mig meget utilpas. Jeg er syg. Jeg føler mig meget utilpas. Jeg får hovedpine regelmæssigt. Jeg får hovedpine regelmæssigt. Jeg får hovedpine regelmæssigt. Min mave gør ondt. Hvad skal jeg gøre? Min mave gør ondt. Hvad skal jeg gøre? Min mave gør ondt. Hvad skal jeg gøre? Jeg håber, du snart bliver rask. Jeg håber, du snart bliver rask. Jeg håber, du snart bliver rask. Min hud er meget følsom. Min hud er meget følsom. Min hud er meget følsom. Er du allergisk over for noget? Er du allergisk over for noget? Er du allergisk over for noget? Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Hvem er det? Hvem er det? Hvem er det? Hvem ejer denne hund? Hvem ejer denne hund? Hvem ejer denne hund? Hvad gjorde du? Hvad gjorde du? Hvad gjorde du? Hvor arbejder du? Hvor arbejder du? Hvor arbejder du? Du arbejder for meget. Du arbejder for meget. Du arbejder for meget. Hvordan ved du det? Hvordan ved du det? Hvordan ved du det? Hvor gik du hen i går aftes? Hvor gik du hen i går aftes? Hvor gik du hen i går aftes? Hvem er din favoritforfatter? Hvem er din favoritforfatter? Hvem er din favoritforfatter? Hvem er din yndlingsskuespiller? Hvem er din yndlingsskuespiller? Hvem er din yndlingsskuespiller? Kom endelig ind. Kom endelig ind. Kom endelig ind. Luk venligst døren. Luk venligst døren. Luk venligst døren. Venligst sæt dig ned. Venligst sæt dig ned. Venligst sæt dig ned. Slap af. Slap af. Slap af. Vær sød at være stille. Vær sød at være stille. Vær sød at være stille. Tal ikke. Tal ikke. Tal ikke. Lyt venligst. Lyt venligst. Lyt venligst. Vær sød ikke at larme så meget. Vær sød ikke at larme så meget. Vær sød ikke at larme så meget. Stop med at græde. Stop med at græde. Stop med at græde. Hvorfor griner du? Hvorfor griner du? Hvorfor griner du? Vent et øjeblik på mig. Jeg kommer tilbage om et sekund. Vent et øjeblik på mig. Jeg kommer tilbage om et sekund. Vent et øjeblik på mig. Jeg kommer tilbage om et sekund. Lad os hvile i 10 minutter. Lad os hvile i 10 minutter. Lad os hvile i 10 minutter. Lad os gå til biografen. Lad os gå til biografen. Lad os gå til biografen. Rygning er forbudt. Rygning er forbudt. Rygning er forbudt. Lad os gå sammen. Lad os gå sammen. Lad os gå sammen. Venligst gå lidt langsommere. Venligst gå lidt langsommere. Venligst gå lidt langsommere. Spild ikke tid. Spild ikke tid. Spild ikke tid. Sluk musikken. Sluk musikken. Sluk musikken. Tænd venligst din mobiltelefon. Tænd venligst din mobiltelefon. Tænd venligst din mobiltelefon. Hvornår giver du mig mine penge tilbage? Hvornår giver du mig mine penge tilbage? Hvornår giver du mig mine penge tilbage? Jeg har en idé. Jeg har en idé. Jeg har en idé. Dette er en meget god idé. Dette er en meget god idé. Dette er en meget god idé. Dette er et meget interessant emne. Dette er et meget interessant emne. Dette er et meget interessant emne. Hvad er din holdning? Hvad er din holdning? Hvad er din holdning? Jeg vil gerne høre dit synspunkt. Jeg vil gerne høre dit synspunkt. Jeg vil gerne høre dit synspunkt. Jeg forstår ikke, hvad du mener. Jeg forstår ikke, hvad du mener. Jeg forstår ikke, hvad du mener. Er du enig? Er du enig? Er du enig? Jeg tror ikke, at jeg har gjort noget galt. Jeg tror ikke, at jeg har gjort noget galt. Jeg tror ikke, at jeg har gjort noget galt. Du har ret. Du har ret. Du har ret. Det er virkelig sådan. Det er virkelig sådan. Det er virkelig sådan. Jeg sendte dig en SMS. Jeg sendte dig en SMS. Jeg sendte dig en SMS. Hvad er dit telefonnummer? Hvad er dit telefonnummer? Hvad er dit telefonnummer? Min mobiltelefon virker ikke. Min mobiltelefon virker ikke. Min mobiltelefon virker ikke. Hvad skete der? Hvad skete der? Hvad skete der? Hvor mistede du din mobiltelefon? Hvor mistede du din mobiltelefon? Hvor mistede du din mobiltelefon? I morgen sender jeg dig en mail. I morgen sender jeg dig en mail. I morgen sender jeg dig en mail. Jeg har glemt mit kodeord. Jeg har glemt mit kodeord. Jeg har glemt mit kodeord. Jeg har glemt dit navn. Jeg har glemt dit navn. Jeg har glemt dit navn. Du er en idiot. Du er en idiot. Du er en idiot. Hvordan vover du at tale sådan til mig? Hvordan vover du at tale sådan til mig? Hvordan vover du at tale sådan til mig? Har du brug for hjælp? Har du brug for hjælp? Har du brug for hjælp? Kan du hjælpe mig? Kan du hjælpe mig? Kan du hjælpe mig? Kan du ringe til en ambulance? Kan du ringe til en ambulance? Kan du ringe til en ambulance? Undskyld, jeg kan ikke hjælpe dig. Undskyld, jeg kan ikke hjælpe dig. Undskyld, jeg kan ikke hjælpe dig. Hvor er hospitalet? Hvor er hospitalet? Hvor er hospitalet? Hvor skal du hen? Hvor skal du hen? Hvor skal du hen? Jeg er nødt til at vende hjem nu. Jeg er nødt til at vende hjem nu. Jeg er nødt til at vende hjem nu. Hvad er vejen til posthuset? Hvad er vejen til posthuset? Hvad er vejen til posthuset? Hvor er det nærmeste apotek? Hvor er det nærmeste apotek? Hvor er det nærmeste apotek? Er der nogen, der sidder her? Er der nogen, der sidder her? Er der nogen, der sidder her? Jeg har et spørgsmål. Jeg har et spørgsmål. Jeg har et spørgsmål. Må jeg spørge dig om noget? Må jeg spørge dig om noget? Må jeg spørge dig om noget? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Glem det. Glem det. Glem det. Kunne du sige det igen? Kunne du sige det igen? Kunne du sige det igen? Jeg er meget ked af at forstyrre dig. Bare fortsæt. Jeg er meget ked af at forstyrre dig. Bare fortsæt. Jeg er meget ked af at forstyrre dig. Bare fortsæt. Hvad sagde du lige? Hvad sagde du lige? Hvad sagde du lige? Er du gift? Er du gift? Er du gift? Har du en kæreste? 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 Jeg har en drøm. Jeg har en drøm. Jeg har en drøm. Min drøm er at gøre verden til et bedre sted. Min drøm er at gøre verden til et bedre sted. Min drøm er at gøre verden til et bedre sted. Tegn mig et får. Tegn mig et får. Tegn mig et får. Hvor er du? Hvor er du? Hvor er du? Jeg bliver nødt til at gå. Jeg bliver nødt til at gå. Jeg bliver nødt til at gå. Du er ligeglad med, hvad andre siger. Du er ligeglad med, hvad andre siger. Du er ligeglad med, hvad andre siger. Uanset hvad du siger, er jeg ligeglad med det. Uanset hvad du siger, er jeg ligeglad med det. Uanset hvad du siger, er jeg ligeglad med det. Faktisk kan jeg ikke gøre noget. Faktisk kan jeg ikke gøre noget. Faktisk kan jeg ikke gøre noget. Din sætning er forkert. Din sætning er forkert. Din sætning er forkert. Jeg føler mig meget ked af det. Jeg føler mig meget ked af det. Jeg føler mig meget ked af det.